røvkedeligt, jeg har skrevet det. Kan man godt som 22-årig holde nytår alene på sit kollegieværelse, uden at få kæmpe nedtur på? Nu har jeg også været alene til rigtig mange mærkelige ting. Jeg har også været alene på min fødselsdag. Så længe man ikke bliver ked af det, man skal bare virkelig mærke efter, hvad det er, man egentlig har lyst til. Jeg har siddet alene nytårsaften i Bagdad. Jeg skal alene indrømme, jeg synes, det var ensomt. Jeg kan huske, da dronningen holdt nytårstale, og hun sagde, at hun gerne ville sende en hilsen til alle de danskere, der sad i udlandet, så sad jeg lidt af. Fordi hun talte faktisk lidt til dig der. Jeg følte, hun talte direkte til mig. Altså, når forventningerne er i bund, så det er jo også der, en rigtig gigantisk aften kan opstå. Ja, og det ville jo være møg ærgerligt ikke at have den mulighed. Er du en Houdini-mand egentlig? Ja, det har jeg gjort mange gange. Altså, jeg overgør ikke, og hej. Nej, hvorfor går du allerede? Nå, men jeg skal hjem, jeg er træt. Præcis. Okay, tak for lort, ikke også? Så slutter aftenen for mig. I er røvkedelige, jeg har skrevet det.